Henrik Mathiasen fra Optimisten.dk. Det er jo tiden, når vi skal til at nominere årets optimister til det store awardshow her den 12. januar. Og jeg står faktisk sammen med Ole Henriksen. Og når nu snakken falder på optimisme, så er han rimelig svær at komme udenom. Og Ole, du er faktisk en af de nominerede. Jeg er dybt beæret, Henrik. Jeg er nomineret. Wow! Hurra, hurra, hurra! Og hvad så? Hvad betyder prisen så? Altså optimismen, altså det er bare livsglæden. Det er bare at nyde livet hver dag. Og sige, jeg ser godt ud, når du ser på dig selv i spejlet. Det er i hvert fald en af tingene. Men ved du hvad, jeg glæder mig til det store arrangement til januar. Ja, 12. januar er det ude på Dokken. Og vi ved faktisk allerede nu, at Ole han kommer. Jeg glæder mig. Så må vi se, om han får fingre ind af priserne. Dejligt, at den er vild med. Vi ses.